nummer 402. Hello nummer 481 går foran Vibblåsen ned mod bagtæppet og går på kort side lige nu. 481, det er Ballroom Diva. En hoppe på 5 år gammel. I går op her foran Vibblåsen efter fyrstenballen af Bergamon som morfar. The first one we presentate for you is going in canter. It's a 5-year-old mare by fyrstenball, Bergamon's grandsire. It's throat with bronze medal. Ja, altså en bronzemedalje hoppe her, 481 Ballroom Diva. Den anden vi har i hallen, det er 480. The other horses in the performer, 418. That's Amazing Billy Boy FS. By Blue Horse, Don Romantic and Michelino going in hands in front of VIP. Amazing Billy Boy. Gelding owned by the Blue Horse Don Romantic. Amazing Billy Boy her efter Don Romantic med Michelino som morfar, Mærs som grænser i tredje led, hvor han er elite hoppe. Den er ud af en meget stærk hoppestamme med mange medaljehopper i. Og hvor er blandt andet bronze medaljehoppe. Amazing Billy Boy, den selv inspiration ud til det af Mons. Og går tilbage til 481, Ballroom Diva. Et super emne både for avl og sport. Galon nummer 481. Hun er selv kåret med bronzemedalje. Hun har opnået 841 point i sin stationsafprøvning. Mor er elitehoppe og mor til B-hesten i Pursuer Delicious. Og bronzemedaljehoppen Bellevue. Ballroom Diva har allerede debuteret. I LA dressur med over 70%. Som sagt til en bronze medaljehoppe opdrettet hos en kendte avler og Lundeby Henriksen. Men så altså her to af de 21 auktionsheste. Du viser for jer her i arenaen. Altså Ballroom Diva med 481 og med 480 Amazing Billy Boy. Og jeg ved, at vi har et par stykker mere til jer herude bagved. Skal vi ikke give de her to dejlige rideheste en hånd med på vej ud? Billy Boy her er jo bare 4 år gammel og lidt glad i dag. Godt med det, hun sidder godt fast.